filmer. Hvad skal der ske? Det er snart Distortion. Og vi har fået sådan der race. Kom lige over, eller? Vi er igen på strøget, fordi vi har ikke råd til en taxa. Så følg lige med, så se hvad der sker. Hvor er du fra? Heruderne. Så er der perker ligesom mig jo. Folk de har det sygt, de er lige blevet færdige med skolen. Så skal de ud og sniffe en masse baner. Så og kigge på en masse damer. Speak English? Yeah. Are you coming to the Distortion party? Come to go, please. Skal du til Distortion? Sverige! Ja, jeg har været der. Der er only day alive, guys. Do you have a boyfriend? The 4th of June, there's a big party on Nørrebro. It's called Distortion. Have you heard about Distortion? Have you ever tried MDMA? You want to try? It's good to have sex on MDMA. Eller. Jeg fik en kartoffel og en kartoffel. Er I ikke med til gadefest til Distortion? Jo. Er du fra? Skål. Hvor er du fra? Er du i Jylland? Jo. Jeg er fra Anegade. De snakker det der sprog, fordi de hele tiden er bruset. Absolut. Hvad hedder du? Hej, Julie. Skal I med til sådan der fest, jeg kender? Nej, tak. Har I nogensinde hørt om Distortion? Ja. Vi er ikke med, de er meget racer, vi skal være sådan der værter til Distortion på Nørrebro. Den 4. juni. Næste uge. Det er Distortion party. Lad os lige gå ind i den der butik og finde. De har nogle ordentligt syge ting. Vi skal være værter til Distortion, så vi hører om vi måtte få noget, eller ikke få sådan der låne noget tøj herindefra. Har I sådan noget maske med camouflage? Nej, vi har nogle noget. Kom med. Hvem kender ikke Distortion? Har du en kæreste? Nogle gange. Er det kun i weekenderne, eller du lige I weekenderne har jeg ikke nogen. Er det rigtigt? Ja, jeg elsker Distortion. Kommer du til Distortion på Nørrebro? Nej, desværre. Jeg bor i Odense. Mit navn er Ibo, og det er ægte Perker Juice. Det er Distortion den 4. juni kl. 16. Du ved, Birkegade. Det kommer til at gå fucking ned. Det er de der Bitterhouse, der holder det til sådan der repræsenterer dem. Så rød kopfest. Jeg har set de der røde kopper. Jeg ved ikke skid, hvad det handler om. Halla. Kan you say halla? Hallo. Absolut. Hallo.